Der er vitterligt nok at komme efter i kolonihaverne, hvad angår ting, hvor reglerne bliver brudt, hvor det er måske, og nogle gange er det også lovgivningen, der bliver brudt. Men jeg vil gerne tage nogle af de største ting, vi har stødt på. Ikke? Hvis vi nu lige starter et andet sted. Jeg vil godt tænke mig at præsentere jer for Ruth og Preben. Det var mine reservebedsteforældre, som vi blev passet af, mig og min lillebror, i 90'erne, når min mor og far ikke kunne gøre det, eller på en eller anden måde, nogle gange, hvis vi lavede alt for meget ballade, så blev vi sendt derud i en eftermiddag. De havde en kolonihave i Kalundborg. Det var basalt set et skur. Der var en lille urtehave, ellers var det græs. Preben ville ikke så gerne arbejde i haven. Ruth gjorde det lidt mere. Der var besøg hele tiden. Jeg lærte en masse nye ord derude. Det var ikke altid, når jeg kom hjem, at min mor syntes, at det var lige de ord, jeg skulle have lært derude. Jeg fik sukkermadder. Ruth fik en øl. Måske også mere end en øl. Og faktisk så troede jeg indtil for en 3-4 år siden, at det var sådan, at kolonihaverne altid er. Altså det der glansbillede, hvor at duene ser sådan her ud, og hvor at gulvet er lagt på nogle træplader, og så ellers på den kolde jord, og hvor at der måske er et das ude bagved, eller et fælles toilet op midten af kolonihaven. Det er bare ikke lige det, vi har stødt på. Man kan så sige, at vi også kigget efter nogle bestemte ting, men det er for eksempel husenes størrelse. Hvis vi nu starter med det, så har min kollega Michael Olsen og jeg været rundt i det danske land, og vi har stødt på huse, som er for eksempel 75 kvadratmeter store. Det er sådan lige en 5-10 mere, end det egentlig ofte må være. Vi har også besøgt et hus, der er 300 kvadratmeter stort, som har en swimmingpool og en rutsjebane. Det er 2 huse, der er bygget sammen med en gangbro, der forbinder dem. Ejeren mente så, at der var tale om et drivhus, det var i hvert fald det var opført til i papirerne, og swimmingpoolen sagde hun, at der var tale om en vandreservoir. Så det er et eksempel, og det er et ekstremt eksempel, men det kan vi sikkert komme videre ind på. Så er der det her med helårsbeboelsen, som du også nævnte. Jeg har blandt andet været med til at interviewe et ægtepar i Fredericia, som har boet i deres hus, sådan lige omkring 100 kvadratmeter, rigtig, rigtig fint lille parcelhus ligner det. Der har de boet 25 år. De vidste, det var ulovligt at bo derude hele året, da de flyttede derud. Fredericia Kommune, har ikke gjort noget som helst lige siden. De har behandlet dem som fuldstændig almindelige borgere i det hus, de boede i. Så er der sådan noget som social bedrageri. Det kunne være, at hvis man bor hele året i sit kolonihavehus, så skriver man og har arbejde i samme by, som kolonihavehuset ligger i. Så kan det være, at man skriver man opgiver en falsk adresse. Den opgiver man så ret langt, så langt som muligt stort set fra sin arbejdsplads, og så har man altså et befordringsfradrag, som er helt fantastisk. Det er bare ikke lovligt. Det er bedrageri. Det her, det er jo noget, der foregår. Det er ikke alle, der gør det, men det foregår virkelig mange steder i en eller anden afart. Stort set alle kolonihaver, vi har været ude i, der har der været et eller andet, som ikke var helt efter reglerne, eller ikke helt efter lovgivningen. Når det er sagt, så er der masser af kolonihaver, hvor det er gennemgående, at det folk gerne vil, det er at have et kolonihavehus, som på den gamle ordning. Altså det her kolonihavehus, som vi alle sammen alle danskere har en forestilling om, hvad er, men næsten alle steder, så møder vi ting, som ikke er, som de burde. Det foregår rigtig meget i de kolonihaveforeninger, som er selvstændige, som ikke er en del af kolonihaveforbundet, men det foregår også i nogle af de foreninger, som er under kolonihaveforbundet. Kommunerne, de ved det godt. Rigtig mange steder gør de ikke noget ved det. Nu er der så ved at ske noget, og det betyder, at vi i øjeblikket skriver nogle historier om nogle mennesker, som har nogle huse, som de enten skal rive helt eller delvist ned. Og der vil jeg bare sige, det har gjort ret stort indtryk på mig, når vi har arbejdet med det her. Det kan godt være, at det er ulovligt, noget af det, der bliver gjort derude, og at der nu kommer nogle konsekvenser nogle steder. Og man kunne jo være sådan lidt kølig at sige, at folk ligger, som de har ret. Men jeg er også nødt til at sige, der er tale om nogle mennesker, som mister deres hjem, som de har kaldt deres hjem i måske 25 år, som kan kigge til andre kommuner, hvor der ikke bliver gjort noget som helst, hvor folk kan få lov til at blive boende, og de føler en meget, meget stor uretfærdighed i noget af det, som foregår lige i øjeblikket. Det er jo særligt for eksempel i Odense Kommune, der er det her en meget, meget stor sag, ikke?
Så vil jeg bare lige nævne til sidst også, du kom jo også ind og sagde lige det her med, at der er også kriminalitet derude, og det er der jo særligt i nogle af de her kolonihaveforeninger, der ligger i Odense, men det er også på Vestegnen, og bare lige for at nævne det, hvis folk ikke har hørt det i forvejen, så er det jo sådan noget som narkokriminalitet, altså man opbevarer narko eller handler med narko i kolonihavehuse, som ingen ved, hvem ejer. Måske er der nogen i foreningen, der ved det, men de vil ikke oplyse det. De tør måske ikke engang oplyse det. Våbenopbevaring. Så har vi haft et eksempel på et kolonihavehus, der blev brugt som torturkammer, og vi har også haft et eksempel på bordeldrift i et kolonihavehus. Så det er altså kun fantasien, der sætter grænser for, hvordan man kan indrette sig åbenbart. Det er bare super alvorligt for de mennesker, der har kolonihavehus derude. Det er super alvorligt for de mennesker, som faktisk gerne vil gøre noget ved det, fordi rigtig ofte så tør de ikke, og det kan jeg godt forstå. At man tør måske ikke gå hen og banke på og sige, gider ikke lige stoppe med at drive bordeldrift herinde, eller gider ikke lige stoppe med at grave narko ned i den her have. Sidste år der skete der så alligevel lidt, da den daværende regering med Morten Dahlin, som var by- og landminister på det tidspunkt, og så justitsminister Peter Hummelgaard kom på banen endelig, vil jeg sige, med noget, der kunne ligne et udspil. Jeg tror faktisk, de mente det, men jeg tror også, de var presset til at gøre et eller andet, og det tror jeg også, at forslaget bare lidt præg af. Men jeg vil bare lige hurtigt nævne, hvad de ligesom var kommet frem til i regeringen på det tidspunkt. Større bøder, hvis man ikke flytter, når kommunen beder en om det. Foreninger skal oplyse, hvem der ejer kolonihaverne, og så skal kommunen kunne tage haverne fra ejerne, hvis de bliver brugt til kriminalitet. Det var nogle af sådan hovedelementerne. Hvor det her lander, det er så oppe i luften, der er en ny regering. Morten Dahlin er der ikke længere i den regering. Peter Hummelgaard, han er bare ikke justitsminister længere. Det kan jeg vist heller ikke gå hen over hovedet på nogen. Jeg vil bare lige sige 3 spørgsmål, som jeg synes ligesom melder sig i det arbejde, vi har lavet. Det er jo det her. Hvorfor lever kommunerne ikke op til deres pligt, nemlig at sikre ordnede forhold? Nogle kommuner gør selvfølgelig, der er andre, der overhovedet ikke har taget fat på det. Jeg vil faktisk sige, der er altså nogle kommuner, når vi spørger dem, om de har problemer med helårsbeboelse, og vi ved, at det er der, så siger de, nej, det har vi aldrig hørt om. Og tit er det faktisk løgn. Vi har for eksempel eksempler på kommuner, som selv har henvendt sig til regeringen og sagt, de skiftende siddende regeringer har sagt, kan I ikke hjælpe os med det her problem? Og når så vi spørger, har I problemer med helårsbeboelse, så siger de, det har vi aldrig hørt om. Hvor meget ansvar kan man egentlig lægge på frivillige mennesker, som har investeret deres tid og deres hjerteblod i kolonihaveforeningen, men som lige pludselig står med et ansvar om at kontrollere alt fra byggesager til narkokriminalitet? Er det rimeligt? Og så til sidst her, hvis ikke den her udvikling eller den her tendens her, den bliver stoppet, hvad er det så for en kolonihavetanke eller kolonihavekultur, vi har i Danmark om forholdsvis få år? Ved det, som jeg oplevede ud og husker, det kan være, at jeg tænker skønner om det, end det egentlig var, men det, jeg kan huske fra Preben Roths kolonihavehus, er det en saga blot om nogle år. Det er jo i virkeligheden det, jeg tænker, vi skal diskutere her. Det er det lige præcis. Tusind tak for det rigtig, rigtig fine oplæg og dit arbejde. Carsten, jeg vil gerne starte med en reaktion fra dig. Bordeller og bedrag, det er hvad Kolonihave Danmark er, ifølge, det hvad Kolonihave Danmark også er, skal vi måske retfærdigvis sige, hvis man læser Michaels gode dækning af kolonihaverne. Hvordan havde du det, når du først så den der artikelserie Et liv i sus og dus? Var du glad for den, eller tænkte du, det maler godt nok et uskyndt billede af kolonihaverne? Altså jeg vil sige, for det første vil jeg gerne lige sige tillykke med jeres pris. Fordi fuldt fortjent. Så. Men derfra så vil jeg så også sige, at jeg var sgu glad for at læse den artikel, eller har fulgt den der artikelserie. Fordi det viser jo bare, hvad der egentlig er, der foregår derude. Og jeg synes jo også, at I fra Politikens side har gjort et virkelig stort arbejde med at afdække problematikkerne. Og vi er jo fra Kolonihaveforbundets side, vi er jo fuldstændig enige i, at der skal ryddes op i alt det skidt og møg, der foregår derude. Og jeg har selv også været en tur i Odense, når nu vi nævner den, og se, hvad der foregår. Og jeg har sågar siddet og hørt på, at der var nogle kolonister, der ikke tog at lukke deres børn ud og lege på legepladsen, fordi kolonihaven var fyldt med kriminalitet. Det hænger jo ikke sammen med en kolonihave. Altså en kolonihave, den er jo stiftet i tidernes morgen for, at folk de kunne komme ud og få noget frisk luft. Og så er der bare nogen, der vælger at sige, at det skider vi på, så vi indtager det bare som om det er vores eget. I øvrigt uden at betale for det. Altså det er jo fuldstændig absurd. Og så nævner du sådan set også den der i Odense med de 300 kvadratmeter, ikke? Og den har jeg faktisk også selv været inde over, da det kom frem. Og jeg blev faktisk også interviewet af TV2 News en aften, hvor vi talte om det her, ikke? Og det er jo også fuldstændig absurd af en foreningsformand, fordi det er vedkommende i den pågældende forening,
vælger at have et hus på 300 kvadratmeter hen over 2 haver med en swimmingpool i midten, ikke? Og så en gangbro henover, ikke? Og så siger hun så, at jeg har købt hus i god tro. Altså, det er svært at være foreningsformand, hvis man ikke selv overholder reglerne, vil jeg sige, ikke? Altså, men der skal ikke herske nogen tvivl om, at vi gør jo også, hvad vi kan over for politikerne, og få dem til at åbne øjnene. Og lige sådan også ude i det kommunale system, der vil vi også gerne have de åbne øjnene. Men jeg vil så også samtidig understrege, at vi er jo ikke nogen myndighed. Så vi kan ikke gå ud og smide folk ud af deres haver. Det er altså myndighederne, der smider folk ud af deres haver, hvis de ikke opfører sig ordentligt. Så det må vi bare holde fast i. Ja, vi prøver at få politikerne til at åbne øjnene, bliver der sagt. Så vil jeg gerne hoppe over til politikerne. Pierre, er der noget af det, Michael siger, der overrasker dig? Nu har du jo været i Kolonihave Danmark i lang tid. Både og, vil jeg sige. Der er noget af det sådan, der er lidt grotesk, det der med de 300 kvadratmeter. Men jeg er da godt klar over, at der er en tilbøjelighed til, at nogen meget gerne vil drive reglerne til det yderste og hen over reglerne, når det handler om at bygge hus. Jeg tror, det er rigtig, rigtig mange kolonihaveforeninger er en evig kamp for en bestyrelse, hvis den ønsker at overholde reglerne. En evig kamp, som nogle steder lykkes, og andre steder kniber det. Det tror jeg er rigtigt. Og så er der jo alt det der med kriminaliteten. Altså for mig at se, så er der jo ingen tvivl om, at kriminalitet skal jo forfølges og retsforfølges af politiet. Det er jo en myndighedsopgave, det kan man jo ikke overlade til kolonihaverne. Og jeg mener også, at i det tilfælde, at vi ser, at kommunens regler om, at man ikke tillader helårsbeboelse, bliver overtrådt, så er det også kommunerne, der bør gribe ind og handle. Og det synes jeg jo er helt vigtigt. Og det er jo ikke fordi, jeg er sådan set en af dem, der er tilhænger af, at synes, at det er rigtig dejligt, at kolonihaver administrerer sig selv. Det er en god og smuk ting i vores samfund, at vi har et system, hvor vi selv håndterer tingene. Men det er klart, at når det bevæger sig ud i de her ting, som der er her, så har man brug for at have hjælp. Og jeg synes, det er så vigtigt, at man får stoppet det her. Fordi selve ideen om kolonihaver er jo grundlæggende en fantastisk idé. Jeg kan huske, hvordan vi har siddet i Folketinget, også i EU-sammenhængen, og kæmpet med folk, der sagde, det kan jo ikke passe, at man kan leje jorden til under markedsværdi. Og sagen er, at hvis vi ikke får løst de her problemer i kolonihaverne, så forsvinder den mulighed formentlig også. Fordi det skal jo tjene et formål, som alle kan være enige i. Derfor synes jeg, det er enormt vigtigt at få grebet ind over for det. Og dem, som ser igennem fingre med det, de kommuner, der ser igennem fingre med det, de svigter jo virkelig kolonihaverne. Og det synes jeg bare er så vigtigt. Også selvom man indimellem kan komme ud, for jeg har da også prøvet det, mens jeg sad i byrådet, og så har vi vedtaget nogle regler i Aalborg Kommune om, hvordan det her skulle være. For eksempel, at man ikke måtte overnatte i vinterhalvåret, og så kommer folk og siger, Per, kan du ikke få det lavet om? Det er jo det rene pjat. Og i grunden er det måske det rene pjat. Men problemet er jo, at vi skal sikre, at vi kan overholde de regler, som eksisterer. Så bliver vi indimellem nødt til at lave noget, som fremstår sådan lidt bureaukratisk og træls og besværligt for alle dem, som aldrig kunne finde på at bryde regler. Så jeg er helt enig i, at det her det kræver en politisk reaktion. Ja, Peter, skal vi i virkeligheden starte der? Er det noget pjat med at slå ned på helårsbeboelse? Nej, det er i hvert fald ikke noget pjat. Nu ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der kan huske, hvordan nogle oplevelser, I havde, da I var helt små. Jeg kan i hvert fald huske én oplevelse, og det var besøget i en kolonihave, hvor der var et lille skur, man kunne tage jordbærmarmelade på og få på brødet og sidde og hygge derude i den der lille have. Jeg tror, jeg har været 10 år eller 8 år eller et eller andet. Og siden dengang, der har jeg altid kunne lide jordbærmarmelade, fordi det var så hyggeligt dengang, så forbinder man ligesom noget med noget godt, ikke? Så er der nok mange, der har det, men altså, de der kolonihaver, dem skal vi bevare, synes jeg. Altså, det er jo en virkelig hyggelig integreret del af det at være dansk, og det er ikke alle steder, man kender den slags vilkår, som kolonihaverne har. Men ikke desto mindre, så er det vigtigt, at vi bevarer dem, og sørger for, at den værdi kan leve videre i vores lille bitte land. Det skal der i hvert fald ikke nogen, der skal komme og tage fra os. Der kan være alt muligt andet, man gerne vil gå efter. Men når man så taler om, hvad skal der gøres, altså, der synes jeg jo, det er jo fantastisk at høre historien fra Politikken, og tillykke med prisen. Altså, den artikelserie har jo rejst en hel række spørgsmål, som Per er inde på den, nogle af dem, og Carsten. Altså, vi er i en situation, hvor man har relativt lovløse forhold omkring vores kolonihaver. Det ville vi ikke have sagt for 20-30 år siden, fordi der lavede man så en lov, som delte sol og vind lige, og man mente, det var tidsvarende. Men det er jo også sådan, at man bliver klogere, når tiden går, og der kan opstå nye udfordringer med obskure bander, der udnytter sådan nogle situationer, for eksempel kriminelle
høje ejendomsskatter, jamen der kunne det måske være et incitament, når vi har sådan noget, at bo i en kolonihave og ikke betale, og bo der hele året selvfølgelig. Så der er nogle udfordringer der, som vi er nødt til at tage hånd om. Der var et samråd, og jeg ved ikke, hvor meget I har været inde på det her i forbindelse med møderne, men der var et samråd, hvor Morten Dahlin og Peter Hummelgaard var inde. Det var de konservative, der indkaldte til samråd. Det var faktisk et rigtig godt samråd, forstået på den måde, at det var en presbal til, at der skulle ske noget. Og så kom udspillet så. Og i det store hele synes de fleste, tror jeg, der har med det her at gøre, at det er faktisk et godt udspil. Altså for eksempel registret over, hvad er det for nogen? Hvem er det, der bor der? Altså det er jo ret vigtigt, hvis man som kommune skal kunne håndtere situationer, der er kritiske, det er, at man ved, hvem der bor i det pågældende område. Det her med, at man kan smide ud efter 14 dage, hvis det er helt galt med alting. Altså der er flere gode ting i det der. Og så er det jo så spændende at se, hvad den nye regering finder på. Det her udspil kom jo lovligt sent, må man sige, i forhold til også Politikens artikelserie. Fordi der blev rejst en hel masse spørgsmål, og tiden gik, og så kom det så, vi er jo nærmest lidt før valget, ikke? Så der ligger et rigtig godt grundlag, og for mig at se, så kunne man umiddelbart tage det op af papirkurven og sige, okay, lad os gennemføre det. Copy-paste, ja. Hvad siger du, Carsten? Skal vi bede den nye regering om bare at gøre præcis som den gamle regering gjorde, nemlig, jeg gentager lige, regeringsudspillet, det kom i november. Det handlede om, at kolonihaveforeninger er forpligtet til at dele oplysninger om foreningens medlemmer med myndighederne, at kommuner har mulighed for at smide folk ud, der bor der hele året, og tage kolonihaver fra folk, der bor der hele året. Er det godt nok? Er det... Ja, hvad tænker du? Jeg synes, at det var et fantastisk udspil. Godt langt nok? Men det er ikke langt nok, vel? Altså, og jeg håber selvfølgelig på, at den nye regering, som nu skal sidde i 4 år formentlig, medmindre der sker noget undervejs selvfølgelig, det kan man jo aldrig vide, men nu sidder de der i hvert fald, og jeg håber selvfølgelig på, at de vil tage handsken op, og så se at komme ud over stepperne, og begynde at få gennemført nogle af de ting, som der var i det her udspil. Fordi det er jo fint nok at have en masse visioner, men hvis der ikke sker noget, så er det jo bedøvende ligegyldigt. Og vi ved bare, altså historisk set, så har der jo altid været politikere, der har haft en masse visioner på kolonihavernes vegne. Der er bare aldrig sket noget som helst. Og jeg vil sige det sådan, at vi er jo nødt til at få ryddet op i det, ellers så accelererer det, og det accelererer jo så også på den måde, at der kommer personer ind i foreningerne, som ikke skal være der. Og så kan man så også sige, at vi har også nogle folk som fra det lavere samfundslag. Hvorfor kan de ikke få lov til at bo der? Men det har jo aldrig været meningen, at vores kolonihaver skulle bruges til helårsbeboelse. Men der er bare nogen, der simpelthen har taget dem til sig og sagt, nu bor jeg her, og så er der bedøvende ligeglad. Og hvorfor er det, du er nervøs for helårsbeboelse? Det er, fordi så mister vi jo vores kolonihave. Når først vi laver et helårsbeboelse i en kolonihave, så ryger kolonihaven. Altså det kan ikke være. For den bliver for dyr? Jamen altså den blev jo omdannet til en helårsbeboelse, så er det jo ikke længere en kolonihave. Altså vi taler om 2 vidt forskellige ting her. Og jeg kan bare heller ikke få ind i min knold, hvorfor at dem, der bor der nu ulovligt, for det er jo det, de gør, hvorfor de bare har indtaget området og siger, nu bor jeg her, og jeg er da bedøvende ligeglad med, hvad kommunen siger. Altså, så kan jeg sige, at kommunen, ja, men I har jo ude passivitet og alt det der, de går og undskylder sig med. Men jeg mener jo, altså, vi hver især stadig har et ansvar over for gældende lovgivning, og herunder også, man har jo også et ansvar for, at du må altså ikke bo ulovligt. Og jo, så betaler de jo heller ikke for at bo der, vel? Det er jo kommunens borgere, der betaler deres husleje. Fordi de betaler jo ikke for at bo der. Vi hører jo priser hele det, medlemskontingenter på 5-6.000 kroner om året. Det er det, man betaler for at bo i sådan et kolonierhus. Altså, det er jo dybt godnat. Og det hænger simpelthen ikke sammen. Og så kan man sige, om det er de svage, der bor der. Nej, det er det faktisk ikke. Fordi dem, der bor derude ulovligt, prøv at lægge mærke til, mange af dem, de har jo kæmpe villaer. Og det er klart, når de ikke giver noget for at bo der, jamen så har der jo råd til at opføre en kæmpe villa. Og det har vi også set så mange eksempler på. Og det er derfor, vi skal have ryddet op i kolonihaveland, og så skal vi tilbage til udgangspunktet. Yes. Per, jeg vil gerne også have en reaktion fra dig på det der regeringsudspil. Nu er det jo sjældent, at Enhedslisten sådan roser Venstre og Socialdemokratiet, men kunne du se nogle gode toner i det? Og igen, har kommunerne nok muskler til så også at gøre noget ved det, eller skulle der følge nogle penge med?
Altså det vil kommunerne jo altid sige, at de skal have flere penge. Det vil de. Og det er jo sådan en rutinemæssig reaktion, som jo sikkert også er rigtigt. Det ville jeg selv have ment, da jeg sad i kommunalbestyrelsen i hvert fald, at det var rigtigt. Men det afgørende her, det er jo en vilje til at gøre noget. Og her må jeg sige, altså det med helårsbeboelse, det er jo ikke et nyt fænomen. Det har vi også diskuteret tidligere i Folketinget i forbindelse med, at vi diskuterede kolonihavelov. Vi fik bare aldrig rigtig gjort noget ved det. Fordi vores synspunkt var nok, at det holdt kommunerne øje med, og så ville kommunerne gribe ind. Men nogle kommuner har jo sådan set ment, at det ikke var så dårligt endda, at nogle mennesker boede der. Altså man har også eksempler på, at de har sendt hjemmehjælp ud til mennesker, som har boet et ulovligt sted. Og derfor kommer folk så nu bagefter og siger, at kommunerne har jo accepteret det, og set igennem fingre med det, så derfor har jeg ret til det. Så derfor handler det jo om at reagere på det. Jeg tror også, man er nødt til at reagere på det hurtigt, fordi vi har nu de der sager, hvor folk siger, at nu har vi boet her i 30 år, vi har vundet hævd på det, og det kan føre til alt muligt juridisk spilfægteri, som jeg ikke skal komme mig klog på. Men jeg er helt sikker på, at det er afgørende betydning for kolonihavernes fremtid, at man undgår helårsbeboelse. Af den simple grund, at hele argumentet for, at man skal kunne få jord til kolonihaver til en pris, der ikke er markedsprisen, er jo, at de bruges til et særligt formål. Hvis de ikke gør det, giver det jo ingen som helst mening. Og vi må også sige, at hvis man har boligsociale problemer, og det har man masser af i kommuner i Danmark, så skal det jo ikke løses ved, at folk skal bo i noget, som er kolonihaver, så skal det løses ved at skaffe nogle ordentlige og billige boliger til mennesker. Og jo, der er jeg også nok enig i, at når man ser nogle af dem, vi har eksempler også i Aalborg, nogle af dem, som bor i en af de kolonihaver, som mener at have vundet hævd på at have helårsbeboelse, så bærer husene ikke præg af fattigdom. Lad os sige det på den måde. Så der er god grund til at reagere, men jeg er helt enig i, at man skal reagere på det, og jeg har ikke, må jeg så indrømme, nærlæst alle detaljer i det lovforslag, der ligger, men jeg vil sige, at det er i hvert fald nødvendigt, at man handler og reagerer, fordi vi kan ikke bare overlade det til kolonihaveforeningerne selv at håndtere ting, som er rigtig, rigtig svære og rigtig, rigtig tunge. Og nogle gange har en bestyrelse måske også brug for, at den er nødt til at kan sige, ja, måske har du ret i, at det er noget pjat, at du ikke må bygge en lille smule større, men det må du ikke, det er kommunen, der siger det. Og så må kommunen tage ansvaret for det, det tror jeg sådan set er en god ting. Ja, det lyder som om, der er relativt stor enighed om, at der er behov for at gribe ind, og at kommunerne skal gøre mere. Peter, det er svært at spå, især om fremtiden, men hvis der er en, der kan komme med nogle kvalificerede bud, så tænker jeg, at det er nogen, der har siddet 28 år i Folketinget. Hvis du ser på den nye regering, der er jo kommet et regeringsgrundlag, det nævner ikke kolonihaver, men det nævner noget med nogle grønne åndehuller. Tænker du, det er noget, man kan følge op på? Tror du, det er realistisk, at politikerne får strammet ballerne lidt her, eller kan vi forvente mere nøl? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg tror, vi skal lige have talt lidt med SF, for eksempel, der har ministerposten på området. Hvad mener de? Og det har jeg egentlig ikke sådan... Det kan være, at vores gode journalist ved sådan noget, har spurgt dem, men jeg har faktisk ikke rigtig set noget profil fra dem på det. Men der er jo selvfølgelig også andre partier i en regering. Det er jo ikke en flertalsregering. Per kan jo sikkert også påvirke det på en eller anden måde med det parlamentariske grundlag der. Altså sund fornuft vil jo sige, at man skulle gøre, altså at der ikke var nogen vej udenom, og jo ikke mindst er kommunerne jo også talerør, i hvert fald mange kommuner er talerør for det samme. For eksempel Ballerup Kommune, som har gigaproblemer med det her, Odense, København. Altså, jeg ved ikke, hvor højlytte de er, men de kan i hvert fald godt se det nede i sagsbehandlingen, at der virkelig er nogle udfordringer. Så altså, jeg vil da krydse fingre, men jeg vil da nok, hvis jeg var nogen, der gerne ville det her, så vil jeg da nok prøve at snakke med dem rundt omkring, fordi der er ikke noget, der er givet. Og man kan sige, at den værste fjende for sådan et udspil, det er jo at blive overset. Altså man har en eller anden kvote af lovforslag på hvert område hvert år, og den bruger, for eksempel Justitsministeriet bruger den jo altid, big time, plus at de propper alle mulige små andre ting ned, som egentlig ikke hører hjemme i de lovforslag. Fordi de må kun fremsætte x antal i hver folketingssamling. Så risikoen er, at tiden går, ingen gør noget, og så sker det samme, som Carsten er lidt træt af, selvfølgelig, at ja, så er vi fremme med næste valgperiode. Ja, var det svar nok? Det var svar nok. Jeg forsøgte det i hvert fald. Ja, mange tak. Michael, du har jo også fulgt dig for prøvet at få politikere til. Ja, og vi skal nok også prøve med den nye minister.
det virker ikke til, det er lige det, der ligger først for dem, vil jeg så sige. Men Carsten, jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve lige at udfordre dig lidt, fordi der er selvfølgelig det her ben, som er regulering, og det skal følges op i kommunerne, de skal arbejde med det. Men jeg vil også gerne høre, hvad I selv kan gøre. Fordi når jeg er ude og kigge i de her kolonihaveforeninger, så er de jo meget forskellige, hvad det her angår. Jeg har været ude i faktisk rigtig mange meget, meget fine kolonihaver, som er præcis som man forestiller sig, og som vi alle sammen gerne vil have, det skal være. Husene ligger lidt tæt, og brandmyndighederne vil nok ikke synes, det var helt efter bogen, men grundtanken er den samme ude i de kolonihaver. Og så kan man måske i samme kommune finde en anden kolonihaveforening, hvor kan man sige, kulturen er en fuldstændig anden. Altså, den har fået lov til at udvikle sig til, at man måske sådan lidt sagte går omkring det, men accepterer, at der er rimelig alvorlige lovbrud i virkeligheden derude, både hvad angår kriminalitet, men her tænker jeg allermest på kulturen for at bygge for stort og bo derude og så videre. Kulturen i kolonihaveforeningerne, den kan I vel påvirke. Kan I ikke gøre noget for, at vi bliver enige I bliver enige alle sammen ude i kolonihaveforeningerne om, at det her, det vil vi ikke se, sådan så der også er, kan man sige, et socialt pres derude for, at det ikke er sådan en kolonihave, vi vil have? Carsten, her. Yes, jeg kan love dig for, vi gør alt, hvad vi kan overhovedet. Og vi banker på inde på Christiansborg, blandt andet bankede jeg på inde hos Peter Skåre på et tidspunkt, og vi har haft møder med så mange politikere, fordi vi mener helt afgjort, det er derindefra beslutningen, den skal tages, og den skal tages snart. Og så vil jeg så også sige omkring det der med, om vi kan gøre noget, så ud over det, så som jeg jo nævnte før, vi er ikke nogen myndighed. Altså, vi er en interesseorganisation, der hjælper og vejleder vores kolonihaver, og det vil vi blive ved med. Vi pusher på også på sociale medier, vi pusher på via vores medlemsaktiviteter, vores medlemsblad, og jeg kan love dig for, at når vi udgiver vores medlemsblad, jeg vil tro i hvert fald i 2 ud af de 3 blade, vi udgiver om året, der har vi problematikken op at vende, og vi bliver ved med at pushe på. Og jeg ved også, for det har jeg fået at vide af en, som har sagt til mig, at jeg har fået mig en lejlighed. Altså, er du ikke glad, siger han, så siger jeg, gud, jeg er glad, men du skal da også være glad. Og jeg ved, hvis vi kan få de der små sejre rundt omkring, altså folk vælger at flytte fra kolonihaven, ikke? Men det er jo svært, og det erkender jeg. Altså, det er jo svært at bede folk om at flytte fra det, de kalder for deres hjem. Og jo et gratis hjem. Og så vil jeg godt lige sige også, fordi det der med det gratis hjem, der er rigtig mange borgere i de enkelte kommuner, der faktisk ikke er klar over, at det er dem, der betaler deres husleje. Ja. Og når man så siger, at man er klar over, at der er andre, der betaler det? Gud, siger de så, det er jeg slet ikke klar over. Men det er jo en skjult form for bistandshjælp. Noget af det der, Carsten, der har faktisk trods alt har overrasket mig, og det var blandt andet i samtaler. Vi har haft nogle gode samtaler med dig undervejs, så du har været sød at prøve at gøre os lidt klogere på, hvor facetteret billedet faktisk er, mange facetterede billedet faktisk er derude. Men for eksempel bliver man jo overrasket, når man finder ud af, at der faktisk er valgte i Kolonihaveforbundet, og også langt op i det. Nu ved jeg ikke, hvor aktuelt det er lige, som vi står her. Men altså, folk, som har haft tillidshverv i Kolonihaveforbundet, som faktisk også har brudt reglerne. Ikke? Det har du jo sagt til vores avis, og det har du jo set eksempler på, ikke også? Så, men kunne det ikke være sådan, at Kolonihaveforbundet hele vejen ned igennem op fra dig, og hele vejen ned kunne skabe en kultur, hvor man bare siger, det vil vi ikke se. Der er ikke nogen, der skal sidde i bestyrelser og bryde reglerne. Har du ikke et ansvar også for at få præget den kultur hele vejen ned igennem? Må jeg lige komme med et tillægsspørgsmål til det der? Hvad med alt den her kolonihave-jura? For en ting er, at man ikke må bo der hele året. Det siger måske sig selv. Men det er jo ikke alle regler, der er lige tydelige og lige nemme at gennemskue for den enkelte kolonist. Og altså, ja, hvor stort man må bygge, og hvilken præcis dato man må flytte. Hvad gør Kolonihaveforbundet også for at hjælpe folk med at gennemskue reglerne? For det er jo også et problem. Carsten? Altså, vi har jo faktisk en pæn stor juridisk afdeling, som forsøger at hjælpe folk igennem her, men jeg synes ikke, det er det, der er det store problem. Fordi jeg synes faktisk, det er ret sjældent, vi får henvendelser, der omhandler bygningsstørrelser. Fordi den del af problematikken, den bliver jo løst ude i foreningerne. Og det er jo klart, og så er det jo så, problemet opstår, hvis den pågældende bestyrelse ikke selv har rent mel i posen, så er det jo ikke nemt at udøve sit erhverv.
Og så nævner du, om vi også har haft det i hovedbestyrelsen i Kolonihaveforbundet, og det erkender, det har vi, men de personer er ikke længere en del af hovedbestyrelsen, vil jeg så sige. Men jeg har det også sådan, fordi jeg synes jo også, det er svært, at det er jo svært at have et tillidshverv, hvis du ikke selv overholder tilliden. Altså, så kan du ikke have det, vel? Og derfor så kommer jeg personligt også med et forslag til vores næste kongres. Jeg ved ikke, om det kan gennemføres sådan rent juridisk, men vi skal nok have fundet en løsning på det. Jeg vil gerne have, at når vi har tillidsfolk rundt omkring i systemet, at de skriver under på, at de overholder reglerne. Om vi kan gøre det rent juridisk, det ved jeg ikke, men vi skal have fundet en løsning, fordi jeg vil gerne have, at folk overholder de regler, der nu er. Og så vil jeg også gerne sige, som du også selv nævnte, Michael, det er jo ikke alle foreninger, der er sådan. Jeg kommer selv fra Rudersdal Kommune, der kan jeg love dig for, at der kører det hele stort set snorlige. Og som jeg jo siger til journalister, når de kommer ud og besøger mig ude i min haveforening, velkommen til Danmarks kedeligste haveforening, så siger de, hvorfor det? Ja, fordi her er det lovligt. Så... Det kører stort set snurlige. Lige om et øjeblik vil jeg gerne åbne op for publikumsspørgsmål, men jeg vil lige høre dig, Per, fordi du har jo også en kolonihave. Kører det også snurlige hos jer, eller har I også haft sådan nogle problemer med folk i bestyrelsen, der ikke overholder lovgivning og sådan noget? Det tør jeg ikke svare helt klart på. Jeg er sikker på, at udgangspunktet i vores kolonihave er, at vi overholder reglerne. Men det er jo en diskussion, man har. Altså, det er jo også en, kan man sige, en eller anden forstand, en kulturkamp, der også foregår i de enkelte kolonihaveforeninger. Fordi, når der så kommer folk og siger, at vi synes, bestyrelsen er urimelig, fordi at den kræver, at man skal overholde det bygningsreglement, der er, så er det jo en diskussion, der kan komme op på en generalforsamling. Og så er det jo vigtigt, at der er nogen, der støtter, at bestyrelsen har ret til at insistere på, at reglerne skal overholdes. Også selvom det kun lige var 10 cm eller 20 cm, eller hvad det nu starter med. Og en anden diskussion, vi også har brug for at have, det er diskussionen om, hvorvidt det er acceptabelt og helårsbeboelse. Det er også en diskussion, der hele tiden kommer op, fordi folk har altid et eller andet eksempel på en, som det i grunden er synd for, ikke kan få lov til. Og når man så står der, som sådan en kedelig, nidkær type, og siger, der er en grund til, at den regel eksisterer, og der er en grund til, at den skal overholdes, så får man selvfølgelig en diskussion. Så derfor er jeg sådan set enig med dig i, det er jo også en kulturkamp, der foregår i kolonihavebevægelsen, og hvis vi ikke er i stand til at vinde den, sådan at i hvert fald det dominerende synspunkt er, at reglerne skal overholdes, så ender vi jo med at tabe, tror jeg. Så er det rigtigt. Altså, så er det jo, og der hvor det så bliver, det er selvfølgelig der, hvor vi er nødt til også at have myndighedernes hjælp. Det er jo noget, der handler om kriminalitet og bevidst overtrædelse af reglerne. Der vil det i nogle tilfælde være nødvendigt. Men det er også en intern sag, som skal løses i vores egne foreninger. Der er en intern sag, der skal løses i de egne foreninger. Peter, er det kun de egne foreninger, eller gjorde I det godt nok, dengang I vedtog kolonihaveloven og de efterfølgende revisioner ved senest i 14? Altså, det har vi jo tydeligvis ikke gjort, men man må også sige, at ting står jo ikke stille. Altså, samfundet udvikler sig hele tiden. Vi får hele tiden input alle mulige steder fra. Folk agerer anderledes, fordi nu er reglerne sådan, jamen, så prøver man noget andet for at misbruge eller komme udenom om reglerne eller lovgivningen. Jeg tror, der er flere ting i det. Altså, vi står nok også her, fordi nogle kommuner agerer meget forskelligt. Du er lidt inde på det, Michael. Altså, nogle kommuner er jo, er det, jeg tror, nogle af os vil sige, er regelrette og er engageret i det. Og der er andre kommuner, der måske lige siger, ej, men det koster mange penge at administrere det her, det gider vi ikke råde med, og lad dog barnet derude, ikke? Og så kan vi bruge penge på noget andet. Det kan vi også se i nogle af de kommentarer, der har været til udspillet, at der er nogle rådmænd og sådan noget, der siger, jamen det er meget godt, men vi har jo ikke penge til så vi skal have nogle penge med, hvis de kommer med sådan et lovforslag på et eller andet tidspunkt. Så der, altså, jeg tror, det er meget forskelligt med hvad kommunerne gør, men loven skal ændres, fordi loven er utidsvarende. Det er man nødt til. Om det så er det ene eller det andet, eller den tredje version, i forhold til, hvad partierne kan blive enige om, det synes jeg ikke så afgørende. Det afgørende, det er, at der sker noget, og at det kommer op højt på dagsordenen. Og der kan jeg jo godt være lidt nervøs for, at der er vigtigere ting, vil nogen sige vigtigere ting, i anførselstegn, end kolonihaverne. Så der er vi nok nogen, der skal prøve at holde gang i den gryde på den ene eller anden måde, hver for vores ståsted. Ja, tak for det. Jeg vil gerne åbne for spørgsmål. Du havde lige en meget kort kommentar, Carsten, inden vi gør det. Hallo? Ja. Det er bare vil sige, altså, hvis loven skal revideres, så vil vi være rigtig glade for, hvis den bliver skrevet i et let forståeligt sprog. Fordi den måde, den er skrevet på, så skal du fandme være jurist for at læse den.
Så, og vi hører jo faktisk ret mange kommentarer på det. Folk siger, at vi forstår. Så. Tak for det. Der er et spørgsmål hernede. Og jeg er en af de der politikere i kommunerne, hvor I snakker meget om kommunerne. Jeg er formand for klimateknik og miljø i Egedal Kommune. Og nu har jeg lige skrevet mine små bullets ned. Vi har nøjagtigt samme problematik med hele beboelse i sommerhusene. Så hvis vi skal behandle folk ens, skal vi nok have begge sager op samtidig. Og man kommer at lave få sager. Når vi spørger ind til det, administrativt til vores administration, så er der noget, vi skal, og der er noget, vi kan. Og vi er egentlig kedelige, så vi ikke gør en skid. Fordi vi venter på, at der kommer en anmeldelse. Vi har ikke sat penge til noget som helst, for der kommer en anmeldelse, og vi håndterer anmeldelser. Vi bruger ingen penge på det, ellers til at være opsøgende. For det er en kan-opgave. Og når man tager den op politisk, hvis man prøver på at sige, at man vil gøre noget ved det her, så er det første, man bliver skidt i hovedet, der vil ud og løfte dyner. At den type, du er. Og så er det en politisk nødsejler. Og sige, der har jeg valgt frivilligt, det synes jeg, vi skal være. Så det kommer ikke. Hvis vi skal tænke lidt positivt fremadrettet, så kunne jeg godt også overveje, hvor er de næste kolonihaver, vi skal have, og skal det være kolonihaver? Når vi sidder med en klimateknik og miljøvinkel, så det vi snakker om, det er nyttehaver. Vi kunne godt tænke os et sundere samfund, folk fik noget sundere mad, og det var tættere på produceret. Men vi er bange for at gøre det som en kolonihave, fordi at så risikerer vi bare, at det, som bliver lagt ud som en nyttehave, det pludselig bliver hus og en stor græsplæne, og så har vi ikke nået de mål, som var det, der skulle være til det. Så det var lidt indspark. Der var et indspark fra Bo. Jeg gentager lige korte træk, så man også kan høre med derhjemme. Bo sidder i Klimateknik og Miljø, formand for Klimateknik og Miljøudvalget i Egedal Kommune, og siger, at der er der ikke afsat penge til at gå ind og undersøge, om folk bor i kolonihaverne eller sommerhusene hele året. Man venter simpelthen på, at der kommer en anmeldelse. Og så er der også et spørgsmål om nye områder, nye haver skal være kolonihaver, eller om de bare skal være nyttehaver, og man har en frygt for, at kolonihaver simpelthen udvikler sig til de her sådan, sommerhuse, som bliver brugt ulovligt. Carsten, du har et kommentar? Jeg vil bare lige kommentere på det der med anmeldelserne. Jeg kan love dig for, at kommunerne ved lige præcis, hvor de ulovlige huse står. Så de behøver ikke nogen anmeldelser. Og jeg kan fortælle dig, at sådan en kommune som Ballerup Kommune har jo sat fuld attention på at få ryddet op i deres foreninger i kommunen. Ikke? Og der er jo rigtig mange for store huse, og der er rigtig mange helårsbeboere. Og de ved præcis, hvor de skal slå ned. Så det er bare til en orientering, og det ved I garanteret også. Per, hvad siger du? Jeg tror også, at kommunalpolitikerne i Aalborg Kommune ved, hvor der er helårsbeboelse. Ellers skulle de være de eneste borgere i kommunen, der ikke ved det. Så det er der ingen tvivl om, og det kan man selvfølgelig reagere på. Jeg forstår godt den der kommunale prioritering, fordi nogle kommuner vælger jo at sige, at vi gør det, vi skal, og så gør vi det, vi kan, hvor vi selv synes, det er rigtig vigtigt. Og den prioritering er der jo. Og der er jo en grund til, at det nok bliver svært at vride en regering til at foreslå, at det bliver en skatteopgave. Det er, hvis det er en skatteopgave, så følger der jo penge med. Det sørger systemet jo for. Men så længe man kun gør det til en kan-opgave, så følger der ikke penge med. Det er så et argument for at være politisk nidkær, når lovgivningen kommer og sige, bør vi ikke vedtage, at det her er en opgave, man skal udføre, fordi vi synes, det er vigtigt. Fordi så er der nemlig penge. Men jeg kan godt love jer, at der sidder mange embedsmænd inde i ministerierne, og hver gang man foreslår i en lov, at der skal stå, at kommunerne skal noget, så piller de det ud, fordi de vil undgå, at staten, om så bliver bonget på regningen. Det er vigtigt at huske i hvert fald. Så forskellen for dem, der ikke er indviet, forskellen på de der kan-opgaver og skal-opgaver, det er skal. Følger der penge med? Altså hvis Folketinget vedtager, at kommunerne skal gøre noget, så er der sådan en mekanisme, der relativt automatisk gør, at kommunerne får nogle flere penge. Så er der altid en diskussion om, de har fået nok og sådan noget. Der regnedrengene går i gang på begge sider, men der skal, hvis det er en skatteopgave, følger der penge med. Er der flere spørgsmål? Ja. Jeg har kolonihaver også. Så var det ikke et spørgsmål om, at politikerne også skulle have nogle bedre redskaber. Altså for eksempel sådan noget som aflægning af vand. Altså, der er jo nogle forskellige redskaber, hvor man så skal sige, at man skal ikke løfte dyner, og så må man reelt kan se, at man tror, ikke? Så det er jo også et spørgsmål om, hvis du har rent mel i stusen, I må gerne aflæse mit plads, fordi jeg har rent mel i stusen. Så jeg har sådan det der, jeg kan ikke forstå, at man ikke kan politisk tage nogle beslutninger op. Der er nogle regler, der er lovgivning. Jeg siger, du må ikke bruge hele året. Det er jo
her i Alling har du bogpælspligt, det må du ikke bruge som sommerhusgrund. Så lav nogle regler, så man kan tjekke op på det, uden man skal ud og løfte under. Ja, der bliver spurgt, kan politikerne ikke lave nogle bedre redskaber? Der bliver nævnt for eksempel, at man kan aflæse vand, og i andre kommuner gør de brug af satellitovervågning. Er det at gå for langt, Peter? Hvad siger du? Nej, jeg tror det er nødvendigt. Jeg tror, det er et godt forslag, at du kommer med, fordi det er nødvendigt, at man får mere styr på det her område, og man giver kommunerne nogle redskaber, som de altså mangler i dag. Og det er jo en kendsgerning, vi får at vide præcis fra kommunerne. I de her ting vil vi gerne have, hvis vi skal følge bedre op over for det. Og så synes jeg også, at det, der ligger omkring registrering, er ret vigtigt. Altså nu har man... Vi har jo altid, som jeg husker det, altid skulle registrere vores hund. Nu skal vi registrere vores katte også. Det er nok også udmærket, hvis man skal have styr på de dårligdomme, der er inden for den branche. Men hvorfor kan vi ikke registrere, hvem der bor i kolonihaverne? Det er for mig at se meget, meget mærkeligt. Hvad er der problem? Og det vil jo så sikre, at man kan gøre noget af det, du foreslår, hvis man får den registrering på plads. Tak. Der er et spørgsmål hernede. Eller kommentar. Vores haveforening for 7 år siden, tror jeg, vi har lavet lokalplan. Og der blev fløjet droner over vores haveforening for at se, hvordan det så. Og hver anden år bliver der så fløjet droner over stadigvæk. Og der kommer jo så breve ud, når de ser, at husene er blevet store og sådan. Men jeg synes, konsekvenserne er ikke altid der. Jeg ved ikke, om de ikke har væggen op til at gå ud og smide folk ud. Der kommer breve ud, men jeg har ikke set nogen nu, der kan smide ud, fordi haverne er på store, eller husene er på store. Men det der med droner er faktisk rigtig god idé. Ja, det må du gerne. Hvor er det henne? Det er i Tårnby Kommune. Ja. Jeg har faktisk været i kontakt med lige præcis Tårnby Kommune, fordi vi på et tidspunkt besluttede os for også at kigge lidt nærmere på hovedstaden. Vi havde skrevet rigtig meget om de her kommuner i trekantsområder og Fyn og så videre. Så jeg ved, at Tårnby Kommune, Dragør Kommune er nogle af dem, der har rettet henvendelse til Christiansborg sidste år for at få nogle flere redskaber til meget konkret at kunne gå ind og sige, når de her parametre viser os, at der er nogen, der bor der enten i et for stort hus eller helårsbeboelse, så skal vi have nogle redskaber til at kunne skrive konkret ind. Og jeg tror faktisk, at det er nogle af de henvendelser, som blev taget i betragtning, da man lavede det her med udspil sidste år. Men jeg vil bare lige sige, at der er jo bare meget stor forskel på helårsbeboelse og for store huse, som vi nogle gange, og vi kommer nogle gange til at blande det lidt sammen, for det er selvfølgelig en del af samme problematik. Men det her med at bevise, hvor stort et hus er, det er bare meget nemmere, end det er at bevise, at der er nogen, der bor der hele året. Fordi hvornår bor man der hele året, og hvornår er man bare lige derude, fordi det er hyggeligt at være der i julen, eller det er hyggeligt at være der i efterårsferien. Og det er jo der, hvor man begynder at få de der diskussioner om dyneløfteri, fordi de jo i for eksempel Ballerup Kommune går ekstremt tæt på dem, der er der. De går jo nogle gange ind i husene, eller går ind og kigger ind ad vinduerne og kan se, her der er der et værksted, nej, der var en præsending, der var et køkken. I stedet for, så de går meget tæt på, men det er jo fordi, det har vist sig at være så meget sværere at bevise, at nogen bor der hele året, end at deres hus er for stort. Det er sådan set nemt, blandt andet med droner. Det er rigtigt, det er et godt eksempel på det. Tak. Carsten? Jeg vil bare lige nævne omkring, du nævner Ballerup Kommune. Altså, vi har været til møde på Ballerup Kommune netop omkring hele problematikken, ikke? Og der fik vi faktisk at vide, at på en aften, hvor de har været ude at kontrollere en vinteraften, der har de talt over 500 parkerede biler, bare til orientering. Så det er altså et rimelig stort problem med, at folk de bor der, også om vinteren. Så kan man måske konkludere, at nogle steder i hvert fald er der kaos i kolonihaven. Jeg vil gerne sige tusind tak til vores dygtige panel og til de gode spørgsmål, og til alle jer, der så med på livestreamen. Tusind tak. Jeg skal ikke snydes for en lille kolonihaveforbundet taske. Peter, tusind tak for det.